Hej og velkommen til min første Photoshop video. Jeg tror jeg starter for at starte et eller andet sted med at lave en video på det billede jeg lavede op tidligere i dag på min Facebook side. Det jeg tror vi starter med, det er at hoppe ind på nettet og så finde et fedt billede. Finde et billede der passer af en tiger. Som I kan se, så er mit billede, det er jo rimelig forholdsvis lige taget lige på. Og derfor skal billedet af tigeren også gerne være samme vinkel. Det kopierer vi. Og så lægger vi det ind i Photoshop. Sådan der. Og inden jeg lige fortsætter, så kan I sikkert se, eller hvis I ikke ved det, så ser mit interface lidt anderledes ud. Og det ændrer I heroppe. Så tager jeg lige den samme, som det formentlig er ved os. Sådan der. Yes. Godt. Vi skal have tigerhovedet til at passe så meget som muligt med hans ansigt. Og det gør vi først og fremmest ved at gå ind og så ændre gennemsigtigheden til 50%. Og så derefter så kan man transformere billedet, som man så godt som man nu kan for at få det til at passe. Yes. For lige at spare lidt tid, så har jeg sådan set allerede gjort det. Og så skal det egentlig bare beskæres ind, så det passer nogenlunde. Kan vi lige gøre det sidste her. Det vigtigste der er, det er at man får det til at passe med øjnene. Da vi gerne skal have hans øje igennem tigerens øje, så skal det passe der. Så vi får det lige tændt. Sådan der. Så står det sådan forholdsvis skarpt gennem pupillerne, og det tror jeg bare lige vi kører med. Så markerer vi lige det hele, og så cropper vi det for at få alt overskudsbilledet væk. Og så kører vi det 100%. Hvis det kører lidt hurtigt, eller jeg mumler lidt for meget i det, så kommenter det lige, så jeg ved det til næste gang. Men vi går videre. Vi starter ud med det her, og det skal vi gerne have, hvad det hedder, have blendet sammen med baggrundsbilledet, der ligger her. Måden vi gør det på, det er, at vi bruger det, der hedder en maske. Det er ikonet hernede, papiret med et hul igennem. Det trykker vi på, mens vi er på tierlaget. Her tager vi en pensel, og så maler vi med sort. Rimelig groft. Sådan der. Når vi har gjort det, så kan vi hurtigt konkludere, at næsen den ikke passer særlig godt med hans næse. Så det vi gør nu, det er at vi markerer tigerlaget, og så går vi op og så vælger vi liquify. Når vi er herinde, så sætter vi backdrop på, så vi kan se igennem laget. Det er 50%, det er fint. Og så trækker vi så vidt som muligt kun næsen op. Så skal vi lige vælge baggrundslaget. Sådan. Sådan der. Så gør vi sådan, at det passer med pelsen, den er på snuden af hans næse. Sådan der. Og så kan vi samtidig lige rette øjnene ind, så de passer helt perfekt. Sådan. Yes. Det vi gør nu, det er, at vi skal have hvad det hedder, Kaspers kontur her til at passe ind rent lysmæssigt ind på tigerens, så tigerens ansigt den får hans form. Og måden vi gør det på, det er at vi vælger baggrundslaget, og så kopierer vi det, trækker det op, så gør vi det sort-hvid, og så går vi ind i curves eller levels. Og så gælder det om at få lavet en masse kontrast i det her billede. Sådan her. Jeps. Når vi har gjort det, så kan vi passende holde alt nede og så klik her, så lad det kommer til at passe på. Og så vælger vi blending mode multiply.
Når vi gør det, så er det kun de sorte skygger, eller de sorte, hvad det hedder, toner, der ryger igennem billedet. Og det gør så, at det er hans ansigtsform, der former Tians hoved. Så det ser ud som om, at hårene og, og pelsen den passer sig efter hans hoved. Vi går ned på masken her igen, så vælger vi en sort pensel, og så maler vi Tians øje ud, så vi kan se Kaspers øje. Vi går lige op og vælger en lidt mindre kraftig. Og så maler vi ellers bare lige så stille, så det ser rimelig ægte ud. Så ægte ud, som det kommer til at se ud. Og der må du godt tage en lidt øjne over, så du får noget af det mørke tilbage. Sådan der. Hvis du holder alt ned og klikker her på maskelaget, så kan du se det, du har tegnet indtil videre. Så du kan se, hvis du har mistet noget, du kan se, hvordan din maske den ligger. Sådan der. Og alt igen. Det vi skal have gjort nu, nu passer det faktisk rimelig godt med skyggerne, og det passer med, at vi har hul igennem. Det vi så skal have lavet, det er den overgang her mellem pels og hud. Og når man ser på den lige her, så er den ikke specielt pæn. Det er, at den bare går fra uskarp og så til hans hud. Så det vi vil gøre, det er, at vi vil tegne en pels. Så det ser ud som om, at den ligesom kryber ind over hans hud. Og måden vi gør det på, det er, at vi skal ind og trække i masken. Og først og fremmest, så kan vi lige gå ind og så alt klik på masken igen. Så kan vi vælge en lidt hårdere brush, og det gør du enten ved at højre klik eller hvad det hedder, tryk F5. Og der kan du gerne vælge, hvor hård hedder, du kan gå ind og vælge, hvordan den skal forme sig. Yes, så går du ind, og så vælger du sådan en rimelig hård kant her. Og I skifter bare mellem sort og hvid. Sort, det skjuler. Det skjuler det lag, du maler på, og hvid, det får det tilbage igen, så slipper man for at, hvad det hedder, at slette direkte. Sådan. Det vi så gjorde, det er, at vi går ind, og så vælger vi masken her. Så går du over og vælger den, der hedder smudge. Og smudge, det tæller dig at trække i dine ting, i dine billeder. Så hvis du holder her, så kan du ligesom trække det ud og fingermale med dit billede. Og grunden til, at det bliver synligt nu, eller vi kan trække det ud her, det er jo fordi, vi trækker masken, så det bliver synligt i de her hår. Yes. Og hvad det hedder, det er bare at male efter bedste evne, bedste kunstneriske evne. Og så gør det så godt man kan, få det til at se så naturligt ud. Det man kan gøre, det er, at når du her ved, at vedkommendes øjenbryn, de jo stikker lidt ud af, de stikker lidt ud, så kan du forsøge at forme det efter, hvordan rigtig hår vil lægge sig. Og nu gør jeg det lige lidt hurtigt her. Og så spoler vi lige over det, så I ikke behøver at sidde og kigge på det. Og en god idé her, det er at vælge en lille, meget, meget, meget lille brush. Så du får den der fornemmelse af hår. Eller pels, som det jo egentlig er.
Sådan. Det vi kan gøre nu, eller det vi kan se nu, det er, at hvis du holder alt i bund, og så klikker på øjet her, så er det kun det lag, vi kan se. Og så kan vi se, at hvad det hedder, tigerens snude, den går lige en tand længere ned end hans næse her. Så det skal vi sådan set have fjernet. Og måden vi gør det på, den er faktisk ret simpel. Vi går ind, og så kan vi vælge vores kloningsværktøj. Og det vi så gør, det er, at vi markerer her, holder alt i bund, og så maler vi. Hov, det var forkert der. Holder alt i bund herovre, så tager vi en prøve, og så maler vi egentlig bare her. Sådan der. Så kan vi se, så går den lige lidt for langt op. Så er det vigtigt her, at den står enten på current layer eller current and below, så man ikke begynder at trække i multiply laget herop. Tag en prøve, og så maler man bare. Så er det jo at få det til at se så naturligt ud. Hvis du tager en gul herop, selvfølgelig, så bliver det selvfølgelig gul hernede. Men jeg vil gerne have, at det er hvidt, så det lige passer med skægget af læberne her. Yes. Kan man lige male det her, så det passer. Godt. Det ser jo sådan set rimelig godt og fredeligt ud. Det vi så kan gøre til sidst, det er, at vi kan, hvad det hedder, lægge et farvelag. Så kan vi vælge en lidt en gul varm tone. Og så kan vi fylde det. Og så kører det ned i color. Eller i overlay. Det er min fejl. For lige at give det en lille varm tone. Når jeg har gjort det, så kan man, hvis man har tid, hvis man har lyst, vælge en lille bitte brush. Gå ind på masken, og så kan man begynde at skal lige passe på, hvad jeg siger her. Sådan der. Så kan man begynde at så male hans skæg tilbage på den side, hvor tigerens er. Sådan her. Hvis man nu lige gør det sådan her. Og så modsat herover. Og så få det til at passe, så man har sådan en eller anden form for overgang i skægget også, og det giver en rimelig god effekt. Til allersidst, så vil jeg lægge noget korn i, for at det flyder bedre sammen, og det giver et mere råt look. Så Shift F5 for at fylde, og så går du ned i 50% grå. Trykker OK. Så går du op i Filter, i Noise og Add Noise. Så kan vi tage en 5%, og så vælger du Gaussian, og så monokromatisk. Det siger du OK til, og så lægger du den i Linear Light. Det giver et rimelig kornet billede, allerede grynet billede. Men altså, ser man det langt fra, så kan man jo ikke rigtig ane det. Det var det. En forholdsvis simpel proces og lige til at lave, og det kan selvfølgelig gøres meget, meget mere detaljeret og gennemarbejdet end det jeg gjorde nu, men forsøg ad, og så smid en kommentar. Så vil jeg prøve at få lagt nogle flere videoer op, og så bliver de forhåbentlig lidt bedre og lidt bedre planlagt næste gang. Men nu er vi i gang, og tak herfra.